Goddag. Vi står foran EU-parlamentet i Bruxelles i Belgien, og jeg hedder Jeppe Norman og kommer fra Rungsted Private Realskole, og jeg har skaffet et interview med den græske EU-formand. Goddag. Vil du fortælle lidt om EU og hvad det står for? Ja, det vil jeg gerne. EU det er den økonomiske og politiske union mellem 28 stater, som der alle sammen ligger i Europa. Og der er mere end 500 millioner indbyggere. Vil du fortælle mig lidt om EU's historie? Ja. Det, som der i dag bliver kaldt for EU, blev dengang oprettet som det europæiske kul- og stålfællesskab. Det blev oprettet i 1952 og var meningen, at alle de europæiske lande skulle samarbejde om alle de ressourcer, de fik. Som tiden gik, så blev den europæiske kul- og stålfællesskab mere og mere et grundlag for et samarbejde mellem de europæiske lande og deres enheder. Nu handler det så ikke så meget mere om kul- og stålfællesskab mere. Hvilke fordele og ulemper er der ved unionen? Ja, en stor fordel er, at man ikke behøver at vise pas, når man kører inden for EU. En anden fordel er, at der er en fælles lovgivning, så man behøver kun at lave loven én gang. Det bliver mindre besværligt at skabe lov. En tredje fordel er, at der er fri bevægelighed, arbejdskraft, og desuden er der et økonomisk samarbejde, hvor man deler valutaen, hvilket er euroen. En ulempe er, at man ikke selv kan bestemme sine ressourcer. En anden ulempe er, at alle ikke vil være medlem af EU, fordi de for eksempel ikke gider at dele deres ressourcer, ligesom Norge. En sidste ulempe er, at hvis man er medlem af EU, kan det være besværligt at melde sig ud igen, for eksempel ligesom Island. Jeg har hørt lidt om 3 institutioner af EU, som skulle sige til foreslå, behandle og vedtage lovene. Vil du uddybe det? Ja. Disse 3 institutioner foreslår, behandler og vedtager lovene i EU. Europakommissionen står for at foreslå love, som skal gælde i hele EU. Når kommissionen er klar med et lovforslag, skal det behandles i Europaparlamentet. Magten til at stille et lovforslag ligger hos kommissionen og EU-kommissionen. Den består af 27 medlemmer, som kaldes kommissærer, og de har hvert deres ansvarsområde. Når kommissionen er klar med et lovforslag, skal det som sagt behandles i Europaparlamentet. Europaparlamentet sender så efterfølgende loven videre til ministerierådet. Og hvis loven accepteres, bliver loven vedtaget. Hvis den til gengæld bliver afslået, får kommissionen loven tilbage og skal gennemføre anden behandling. Det er anden chance, og hvis den bliver afslået, så er det farvel til det lovforslag. Europaparlamentets magt ligger i, at de har mange muligheder for at sige nej til et forslag. Europaparlamentets medlemmer er ligesom i det danske folketing valgt af borgerne fra medlemslandene. Europaparlamentet sender så som sagt efterfølgende loven videre til ministerrådet. Og hvis loven accepteres, bliver loven vedtaget. Magten til at vedtage et lovforslag ligger hos ministerrådet. Ministerrådet består af EU's landenes minister inden for de forskellige områder. Der er i alt med 10 ministerråd. Hvis for eksempel ministrene inden for landbrug skal vedtage en ny direktiv, er det alle landsbrugsministerne, som der skal mødes. Ministerrådet repræsenterer hver minister sit eget lands interesser. Hvad er EU-domstolen? EU-domstolen er Europas dømmende magt. Hvis et land ikke overholder EU-lovgivning, kan det blive dømt ved EU-domstolen og kan tvinges til at skifte lov. Kommissionen kan for eksempel lægge sag an imod et land, hvis det ikke overholder reglerne.